Mit navn er personlig træner Niklas Meyer. Og en af de ting, du skal vide, hvis du også skal være personlig træner Niklas Meyer, er, at du skal have styr på den måde, du taler til dine fuldstændig debile, åndssvage, fatsvage lorteklienter. Jeg har været på internettet for at lade mig inspirere af en række online coaches, der i den grad har fremstået forbilledeligt i deres forsøg på at hjælpe folk med at hjælpe trænerne med at tjene flere penge. I dag har vi taget de skrevne eksempler med ind i den virkelige verden, for at se om det fungerer lige så godt, når vi er på gulvet. Altså, jeg har bare virkelig haft svært ved at holde kosten her i den her uge. Jeg tror bare, du skal prøve lidt mere. Ikke Mikkel? Mikkel? Ja. Jeg hedder Line. Kan du selv høre det nu? Ja, kan du det? Du prøver rigtig dårligt nu, Lise. Jeg har bare spist virkelig meget chokolade, og jeg har virkelig dårligt med det. Det kan jeg faktisk godt forstå, du har. Du kunne bare lade være, ikke? Ved du egentlig overhovedet det her? Jamen det er bare, jeg har to tvillinger, og det er bare så hårdt, og altså hverdagen og få de to til at hænge sammen, og jeg kan ikke få træningen til. Så må du lige få sovet lidt mere, ikke? Prøv lige at prioritere din søvn, ikke? Og det er bare mega svært, når de vækker mig hele tiden. Ja, men så må du lige få dem til at stoppe med at vække dig. Ja, det kan du godt lide. Få styr på prioriteringen, ikke? God træning. Jamen, jeg vil jo rigtig gerne tabe mig. Men jeg er bare ikke sikker på, at det her forløb, det er noget for mig alligevel. Ja, men du dør jo. Forstår du det? Du fucking dør, hvis ikke du starter på det her forløb med mig. Du er tyk. Jeg døjer med anoreksi, og så har jeg har faktisk også angst. Nå, det har jeg virkelig meget erfaring med. Jeg har for eksempel sådan en kostplan, som du kan få. Det plejer de andre at få, og det virker jo meget godt. Jeg har jo laktoseintolerance. Tror du godt, vi kan tage hensyn til det i kosten? Det kunne vi jo teoretisk set godt, men jeg tror, jeg glemmer det, når jeg laver planen. Hvad kan der ske ved det? Jeg får det dårligt. Nå ja, men dør du? Det koster 1.500 kroner om måneden og 800 kroner i opstartsgebyr. Men hvis du slår til nu, kan du få det for 900 kroner om måneden og 0 kroner i opstartsgebyr. Fordi jeg bare sidder og kaster priser ud. Det tror jeg lige, jeg skal... Altså, det ved jeg ikke. Det skal jeg lige tænke over. Nej, det skal du ikke. Det skal du ikke. Jamen, det er bare... Jeg tænker bare sådan, at... Jeg vil egentlig gerne have mine penge tilbage. Jeg føler ikke, jeg har fået den service, som blev lovet. Ah, der er jeg jo så uenig. Jeg er faktisk ret god. Jeg har fået mere ondt. Du har presset mig. Og jeg tør ikke spise mad længere. Det er jo sådan set bare din holdning. Der tænker jeg jo faktisk, at min holdning er bedre og mere rigtigt. Og faktisk bare meget bedre end din. Jeg tror gerne, jeg vil have pengene tilbage. Ah, du er lige bundet 6 måneder mere, ikke? Er det overhovedet lovligt? Så, tak for i dag. Sluk kameraet. Det er sådan, vi gør, ikke? Nu får vi et rigtig lækker før- og efterbillede. Så skal vi nok vise nogle resultater. Det bliver skide godt, det her. Det bliver skide.